godt blive god. Den kan godt blive god. Den kan godt blive god. Nej, for satan. Ej. Ej. Nej, for satan. Satan. Hvad er kraftet med? Kom nu, man. Ej. For satan. Ja, jeg kan snart ikke mere. Pis mig røven! Hold så kæft, mand. Kom så, oldemor. Nej! Hvor er den her? Det kan jeg mærke. Kom så, kom så. Pis. For satan. Ja tak, ja tak, ja tak, ja tak. Helvede. Jo, yes. Har vi det ikke sjovt? Hold nu kæft, mand. Satan. Satan! Den er god. Den er god. Fuck, mand. Yes, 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 yes. Ej, man! Yeah, nej. Ah, lidt til. Kom så. Stop, stop, stop! Hold så kæft, mand! Woohoo! Den her, den går ud til alle i Great Danes MC, mand! Woohoo! Woohoo!